Hvad så YouTube, og velkommen til en video her med randomgaming.dk. I dag spiller vi sammen med NF Madsen, og I må undskylde, hvis det er lidt larm, hvis det er højt. Men jeg har lige spist, så vi har lige tørret bordet. Eller, jeg har ikke. Ja. Nå, men nu spiller det et parkour. Det der, Ja. det var fail night, det der, det hedder har på YouTube. Ja. Eller på video, eller hvad fanden det hedder. Jeg kan bare ikke lide... Jeg kan ikke finde ud af det i dag, mand. Nu kan alle bare se, hvordan jeg fejler. Selv din mor. Jeg er verdens mest... Jeg skal lige til så fuck utroligt. Ej, kom vi går tilbage, vi skal ind i en anden. Den er lidt for hardcore. For hardcore. Sikkert. Nej, ved du hvad, der er en anden en her. Den prøver vi bare så. Den der, hvor er det parkour på sol? Nej, okay, det var ikke en parkour. Nå, der er andre parkoursteder her på den her. Nå, kom vi går ind. Her er der en. Lige her. Jeg har fundet en anden. Den er mellem. Hvor har du fundet en? Der er en inde i huset derovre. Okay, men vi tager lige den her, som er mellem. Jeg tror Ja. også, at vi spillede før den var hard, eller sådan noget. Ja, for det var altså bare mega hardcore. Team Howard. Du ved det godt, det ved jeg ikke. Nej. Burde det? Jeg bare se ved det YouTube, der kommer også til at komme lidt CSGO op herfra. Hvis I kan lide det. Men uden mig. Ja, kun med mig, for han har det ikke. Nej. Men Når jeg har når jeg sauce. får købt sådan en til at spille Playstation, så man kan se PS og sådan noget, PlayStation 3 og Xbox. Hvis jeg gider købe sådan en, så kommer der også sådan nogle videoer op. Men det fandme også, hvis jeg gider. Og hvis I abonnerer! Din hund. Ja. Ja. Og fra resten. Vi ved ikke, hvor I bor, så vi kan ikke afpresse jer. Nej. Men det gør med alle alligevel, så... Vi ved næsten, hvor I bor. Jo, jeg ved, hvor I bor. På den her planet. Ja. Jeg ved også, hvor de bor. Oh my god. Vi lugter bare fisk i dag. Jeg gør ikke. Eller jeg gør det kun i dag. Du gør det altid. Jakob, Ja, vi tager den anden på kur herovre. har du nogensinde spekuleret på, hvordan fiskebøger smager? Alt. Fiskebøger. Men det er nok mest os to. Findes det overhovedet? Men det er nok mest os to, der bliver lagt video op fra. Måske nogle af mine venner, hvis de gider være med. Ja. Nå, så fik jeg. Men jeg kommer til at hænge sådan en boks der, så jeg kan se, hvor lang tid jeg filmer. Ja, Jakob, jeg klarede det første. Ja, checkpoint. Oh my god, så fik jeg igen. Nej, jeg Du fik kan bare ikke. Jeg prøver at komme herned. Det her kan du bare ikke. Nej, jeg er bare på taget. Fuck, jeg hader dig, mand. Hvad sker der med, når man har klaret den her? Lad spiller. Nå, her så du mig godt. Jeg så dig. Så falder du bare lige der, hvor det mest enkle hop, så falder du. Ja, okay, den er meget lettere. Den her er jo hardcore. Ved du godt, det er den sværeste på kur? Nej, det er Jo, det er. Ej, kan det så være, at vi failede de andre? Fordi... Men vi kan. Ja, fordi jeg kan. Jeg sagde vi ikke. Ja, Okay, du fejler det hele, så vinder jeg bare det hele. Sådan, ja. Ja. Så. Nej, din hund. Jeg er ikke en hund, eller jo, mit skin er en hund. Lund, du skal gå til WAP på kur herhen. Men lige bagefter, jeg klarer den her. Lund, du må ikke blive sur. Klik på den, der hedder WAP Nej. på kur. Den til højre. Til højre, der tog du højre på. Okay. Så. Kan du se den, der hedder toren? Ja. Den her. Den går vi ind i nu. Doing. Du mener 2,0. Hvad fanden tager vi? Skal vi ikke gå over? Moses, den her tager jeg. Ja. Hvad fanden er det nu, man kan komme op i? Det er den her over. Du skal med et eller andet bogstav, eller andet, man kunne komme op på de der bogstaver. Hvad mener du med det? Altså, du kan godt se op i træerne, ikke? Dem kan du komme op af. Hvis der du kravler op i dem, ikke, så kan du komme op på de der bogstaver, der står deroppe.
Skal vi prøve det? Jeg har gjort det før. Jeg skal bare huske, hvad man gør. På et langt sådan jeg sidder og venter på den der server. Da. Ja. Så, vi skal lige... Jeg tror, vi skal lige... Kan vi Monk hoppe herover? Jeg kan. Du hopper bare først. Jeg døde ikke. Vent. Der skete lag. Jeg kom tilbage. Nå, men Lund, kom, vi skal herned. Vi skal til den næste. Svampøen? Ja. Nej, gider vi tage Svampø, eller skal vi tage den anden? Skal vi ikke tage skyerne? Nej, vi tager svampene. Kom. Ja, derovre er Mathilde. Ja, og hvis ikke vi er med Mathilde, er det fordi, vi har også en Minecraft-verden for os selv, hvor der er en kone Mathilde, eller sammen med en for vores klasse. Du kan ikke se, hvad han hedder. Nej, det var faktisk ikke det. Jeg tænkte mere på Mathilde, fordi at jeg engang hørte om en svampekone med navn Mathilde. Nå, Mathildo. Har du ikke set den der film? Den Ja, jeg har set. Betty One og hvad nu det og det der My Little Pony eller noget. Nej. Det var My Little Pony, der har lavet en eller anden video. Der hvor Betty One hende er med i den. Nå, den. Ja. Vi er snart filmet i 6 minutter. Det er da lige meget. Det er snart 7, hedder det. Det er da lige meget. Lige hænder. Nej, så fejler jeg. Det gør jeg bare ikke. Jeg bare undrer mig lidt over det her. Jakob. Hvordan er de her kommet til at svæve ude i luften? Mathilde! Ja, det er Mathildes afføring. Fy for helvede, jeg skal gå væk fra det her afføring, så. Og så var det fordi, at der var... Hun havde simpelthen haft så ondt i maven, ikke? Da hun skulle på toilet, ikke? Ja. Så røg det helt ud, og så var det simpelthen så meget syre, så det hele, det blev simpelthen levende. Ja, det smeltede og blev levende, og så kunne de simpelthen flyve. Det kunne simpelthen bare flyve. Ja. Ja, det er sådan det helt skete. Ja, du skal nok over på den anden side. Nå, fail. Og så fejler jeg bare det første. Ja, jeg så det godt. Jeg kan ikke se noget, jeg hoppede bare tilfældigt. Vi skiftes til at hoppe. Tag, det er mig, din hund. Jeg er ligeglad. Nu er det mig. Okay, første hop. Så er det dig. Så er det mig. Så er det mig. Lige. Nej, kun hvis vi er oppe på den samme blok. Ellers så gælder det ikke. For hvis du når sådan et hurtigt jump, som der du bliver nødt til at være hurtig for at tage, så gælder det ikke. Og jeg havde stigeparkour. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Jeg har klaret den her bane før, så jeg kan bare ikke finde ud af det nu. Ja, jeg har også gjort det. Jeg kan bare ikke finde ud af stigeparkour lige nu. Jeg kan godt, for nu har jeg næsten klaret den. Ja, Nu står jeg over for en enkelt stige. Ja, hvad kan jeg gøre? Jeg har en stige, jeg kan kravle på. Ja, du er også den. Det er mig. Fast. Jeg er ligeglad, vi er ikke på den samme. Okay, nu er vi dig først. Okay, nej, Jakob, du hopper på den første af den anden, ikke? Så kan jeg bare hoppe hver gang, at du hopper. Så hver gang du hopper, ikke? Så hopper jeg. Ja, så fejler jeg. Så fejler jeg bare uden at hoppe. Det er god fail. Ja. Og godt Lund, sproget. jeg skal derom. Habibi. Kan jeg ikke stokke mig op? Vil du prøve at stokke dig ind? Ja, jeg tror faktisk godt. Nej, jeg tror faktisk godt, jeg kan. Jeg kender godt den der fail, de har lavet der. Nu kommer det sådan en fail, så du kan smadre nogle blokke, så stå på dem. Virker det ikke? Nej, Jakob. Jeg tror kun, at det virker, hvis det sådan kun er én blok tilbage. Nej, så fejler jeg. Hvorfor skal man så gøre det, når der kun er en blok tilbage? Den kan man jo bare hoppe over. Okay. Nej, for nærmest et hegn. Lige. Jeg er ikke sikker alligevel. Nå, jeg så hopper først. Nej. Jeg hopper først. Nå, men jeg er ligeglad med dig. Nå, men jeg er ikke ligeglad med dig. Bum. Blockjock. Bare hop op. Jakob, jeg står helt ude siden. Når jeg laver på kurs, så croucher jeg helt vildt meget. Jeg kan faktisk godt stokke mig op igennem det her lund. Det tager bare meget lang tid. Jakob, jeg tror ikke, du kan på grund af stigen. Jo, jeg kan godt. Jeg har lige stokket mig op igennem det. Skal jeg gøre det igen, Lund? Nej. Lund, det er fordi sådan her, du smadrer den bare, og så hopper du hurtigt op, fordi så står du her på.